Som sagt, det har været en fantastisk uge for mig. Jeg har været til en af de her sådan lidt nederen familiefester i tirsdags. Jeg har sikkert prøvet det. Sølvbrøller. Klap en gang, hvis I har prøvet at være til sølvbrøller. For det har vi alle sammen på et eller andet tidspunkt i vores liv, og det er nok jordens mest nederen fest. Men det er rigtigt. Man skal stå ude foran folks hus kl. 7 om morgenen og synge dem ud. Og de ved godt, vi er der. Men konen skal altså åbne døren og sige, Gud nej, er det min far kun dækker op til 30, helt tilfældigt. Jeg købte tons af brie. Kom indenfor. Jeg tror nok mere, det er manden på dagen, der er overrasket. Tænk, fuck, er det i dag? Hvad fanden laver de stryge ude for mit undsigt, der er? Hvad sker der? Jeg synes, det er nederen fest. Prøv at tænke over det, fyre. Det er nok mere jer, jeg skrev og henvender mig til lige nu. Jeg prøv at tænke over det. 25 år med den samme kone. Dag ud og dag ind. Med brok og lort. Og lort. 25 år. Og så får man kun sølv. Er det rigtigt? Jeg ved det ikke. Hvor mange af jer herinde har fjernsyn i soveværelse på klammegang? Alle jer, der er ærlige på klammegang. Alle, der har fjernsyn i soveværelse. Det er opreklameret at have fjernsyn i soveværelse. Jeg synes, det er det mindste lederne at have fjernsyn. Jeg har det selv, og jeg har det sådan lidt. Jeg har fundet ud af på min ældre dag. Jeg kan ikke dyrke sex, mens tv'et det kører. Hvorfor har vi så fjernsyn? Vi kender scenariet, man er oppe at køre, ikke? Konen piller det hele løb. Kører derudad, og så ser man det billede af Poul Erik Skammelsen. Så tænker man bare, æv, æv, lort, mand! Nu går jeg glip af dags dato. Jeg er ked af det, skat. Jeg er nødt til at se det. Han er i Mellemøsten. Det er special. Det er skidespændende. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg synes, det er så ærgerligt. Men jeg synes, I hørte, at Poul Erik Skammelsen er den mest blærede mand i hele verden, fordi han har det mest fede navn, Poul Erik Skammelsen. Er det ikke fedt? Prøv at høre det. Poul Erik Skammelsen. Jeg tror, han bliver kaldt for Poul Erik Skammelsen hver dag. Ude på TV2. De ringer til ham. Poul Erik Skammelsen, skal du have noget med? Jeg går i kiosken, Poul Erik Skammelsen. Jeg ved det ikke, der er telefon til dig, Poul Erik Skammelsen. Er du nu sød og kom ned på din pind, Poul Erik Skammelsen? Jeg synes, det er så optur. Og hvad sker der i øvrigt for Ulla Terkelsen? Hvorfor kan hun aldrig gå i læn, når hun rapporterer? Det er ikke rigtigt? Hun skal altid stå derude, hvor det blæser. Jeg står lige ind i jorden i! Jamen, der er en væg, så går du ind i læn for helvede, altså. Var I klar over, at Ulla Terkelsen, hun er et rigtigt menneske? Vidste I det? Levende menneske. Jeg fandt ud af det. Jeg har altid troet, at Ulla Terkelsen er en figur, der er opfundet inde på TV2. En eller anden, der havde siddet i en brand, og set Otto og Nasehund en gang for meget, tegnede hende på væggen. Og så hen over natten, er hun bare kommet frem. Hej med jer! Ved hun, der tærkelsen, og jeg lige tændte mig selv. Så er jeg halset taget på. Og det er det lange. Jeg synes, han er optog. Jeg ved det ikke. Afslutningsvis, som sagt, det har været en fantastisk uge for mig, og der har været lidt af hvert. I går, der var jeg ude og rydde dødsbo. Bare roligt, det var ikke noget min familie, det var min kammerats morfar, som åbenbart ikke skulle bruge sin lejlighed mere. Og jeg er lidt af en skabsjyde, jeg ejer en trailer, så jeg skulle med derude, og vi fortømmer den her lejlighed. Og den her morfar havde åbenbart en meget, meget stor passion for erotiske blade med negerkvinder. Og det er jo ikke et stort problem, men problemet opstår nede på genbrugsstationen. Jeg er ikke en ørn til sortering, så jeg må have fat i ham mand i den orange dragt og sige, undskyld herre, er dig i den orange dragt. Hvor skal de der blade med erotiske kvinder med nære, ja, erotiske nære og kvinder i det der blade? Hvor skal de hen? Hvad var iskold? Han sagde, det der, det skal bare ind i frokoststuen. Det var en fornøjelse at komme herop til det for jer. Tusind tak skal I have. Der er søgsmål, mine damer og herrer. Mit navn er Kim Nørgaard. Tak for i aften.